I aften er der finale i den store bagedyst på DR1. Er det Louise, Jesper eller Sune, som vinder årets bagedyst? Hvis du ikke har fulgt med i programmet, giver Publik.dk dig den ultimative guide til, hvordan du lader som om du har set den store bagedyst. Hold da op, hva'? Der er godt nok nogen, der har bagt. Hold da op, Christina. Er det dig igen? Ja. Nå, ja. Det er lidt den nemme løsning, du har taget her. Skal vi lige smage på det? Hold da op, flot snit, hva'? Jeg tænker, du godt kunne have udfordret dig selv lidt. Jeg står tilbage med sådan lidt tør fornemmelse i munden. Der er så lidt skiltcreme, og det er ikke en særlig rar fornemmelse. Hvad synes du om hele Gunnar-kontroversen og hans dåbskage? Jeg synes da ikke, det lignede en dåbskage. Synes du det? Jeg synes, at det var sådan rimelig sexistisk af Mette Blomsterberg at sige, at det var sådan en bøssedåbskage. Og her er der sørme blevet brugt kræfter på sprøjteteknikken. Det er jo vanvittigt flot sprøjtearbejde. Det må jeg sige, Christina, det er virkelig rart at have i munden. Hvem holder du med et stor bagedyst? Louise, Jesper eller sindssyg Sune? Virkelig god korn med.